mit navn er DTUdk. Velkommen til High Tech Summit. Hvis vi skal sikre rent vand, vi skal sikre sunde fødevarer, hvis vi skal håndtere CO2-udfordringen, så skal der ny teknologi til. Og den skal blandt andet skabes her. For mig er det mest spændende ved High Tech Summit at se al den teknologi, der udvikles. Se, hvordan den kommer til at virke i alle mulige forskellige sammenhænge. Og så synes jeg altså også, det er super spændende at se alle de her mennesker, der bare mødes på kryds og tværs og diskuterer, hvordan kan vi bruge hinandens teknologi? Hvordan kan vi i virkeligheden udnytte alle de mange muligheder, der er? Først og fremmest synes jeg, det er en enestående mulighed for at sætte fokus på de her bæredygtighedsmål. Og så bringe aktører sammen, altså unge studerende, startups, hele forretningsmiljøet. Fordi det er jo ikke nok at have en god idé, hvis ikke man kan finansiere det, og det er heller ikke nok at stå med en pund pengesedler i hånden, hvis ikke man ved, hvad man skal bruge dem til. Det, jeg håber, at man kommer hjem med fra High Tech Summit, det er jo inspiration. At man virkelig bliver inspireret til at gå hjem og bruge de her teknologier, måske i sin egen virksomhed, som har et helt andet fokus end lige præcis digitalisering. Så det at skabe den her smeltedeal, og sådan oplever jeg virkelig, det er, det synes jeg er helt fantastisk. Vi ses til High Tech Summit næste år.